Day of Phoenix optrådte i sommer ved Beatfestivalen i Nyborg. Der var i sommerens løb adskillige beatfestivaler rundt omkring i Danmark, og de blev afviklet med større eller mindre økonomisk og stemningsmæssigt held. Festivalen i Nyborg fandt sted den 23., 24. og 25. juli og var et led i festlighederne omkring byens 700-års jubilæum. Festivalen koncentrerede sig mest om danske grupper, og vi var til stede og filmede, hvad der foregik. Og det følgende skulle så være en stemningsrapport derfra. Lavet festival her i 3 dage. Hvad er sådan din umiddelbare reaktion, når den er ved at være færdig? Det har været en fantastisk oplevelse. Med alle de dejlige mennesker, der har været her. Du kommer fra en af de ungdomsklubber, som har arrangeret den. Ja. Har I haft problemer med at arrangere den? Nej, faktisk ikke. Det er en del af, det her jubilæumsarrangement, der er her. På den, og på grund af det har kommunen været ret behjælpende med det. Jeg er faktisk meget overrasket over. Nu tænker jeg på selve arbejdet med at lave lejren og gøre lejren klar. Det har krævet temmelig meget arbejdskraft. Det har krævet meget, ja. Vi har faktisk gået derude 24 timer i døgnet. Hvor lang tid? Ja, den sidste uges tid. Før. Hvor mange mennesker har I været over her? Vi har været omkring 20 stykker hver dag, vil jeg tro. Thank you.
sige om fredagen her ved Kærne, det synes jeg faktisk, det er en af de største oplevelser, der har været ved festivalen. Se publikums reaktion på den. Det har jo ikke noget med beat at gøre. Nej, det er netop derfor. Ja. Og om lørdagen fortsætter vi til faktisk klokken var 1. Vi har fået besked på at slutte til klokken 12. Fortsætter til klokken 1 med indtil. Det må også blive en stor oplevelse. Jeg personligt har aldrig hørt dem selv. Det var virkelig skægt. Det er svært at sætte og drage enkelte punkter frem og sige, det var det bedste, men jeg synes, musikalsk har det været en fantastisk godt. Thank you.
Vi har nogle efterlysninger. Pia Andersen. Pia Andersen og Inga Revstrup og Jens, som bliver kaldt Tordenskjold, ham fra tændstikæsten. Og så er der sket det uheldige, at der er en, der har tabt en tandbørste. Den er mærket Tandex Teenage. Den, der går rent mellem tænderne. Og den kan ham, der har tabt den, altså hente i informationskontoret. Og så skal jeg lige sige, inden Thor Tammer spiller det sidste nummer, at det er bagefter dem, at man kan gå ned og bestille de billetter til København og Aarhus i informationskontoret. Sunrise.
så er der i dag søndag? Ja, i dag søndag er det vel tomt. Der er jo ikke så meget at sige, men han kender det værd. Jeg kender det godt. Så kan vi have en lille tur til Norge. Thank you.
We'd like to go into a number which we've made into a single, and our guests here are going to take it. It's called Classified Ads. Største problemer overhovedet, så at jeg tænker på, mens festivalen har fundet sted. Det har været alle de gratister, der har prøvet på at komme ind. Der er nogen, der mener, at musikken skal være fri for folk, eller ikke? Ja, det synes jeg selvfølgelig også, men det er ikke til at forstå, at der er nogen, der har det synspunkt. Når man tænker på, at den, der arrangerer det, det er lige meget, hvem der arrangerer det her, så skal det betales alt det, vi leger og køber. Det er vi nødt til at have nogle penge ind til, det er ikke. Så kan vi. Det har været et stort problem, jeg tror, der har været mange. Ja. Hvad med sådan noget som mad og toiletter? Ja, mad, det har faktisk floppet lidt. Toiletter lige så, det var kommunen, der skulle ordne det. De havde lovet, at vi skulle få ca. 50 tørklodsætter, og det er altså ikke blevet til så mange. Og det er vi meget kære. Hvor du brænder fingrene, mand? Det er også noget af det, vi skal have ordnet. Og lige så vores mad. Der har politik i Nyborg, de har forlangt, at vi skal have en restauratør på, og det er derfor, vi kører med de høje priser. Det er vi meget ked af. Nu siger du til næste gang, det vil sige, at I regner med at lave noget? Vi regner med at lave noget. Jeg vil personligt ved ikke, under hvilke former det er. Rigtig personligt er jeg ikke rigtig inde på det her med de her store, de rigtig store festivaler.
med de mange mennesker og det store beløb, det synes jeg ikke er det, jeg sagde. Hvad er så sagen? Det er nødt til at være større end det er her med sådan en 5-6.000 mennesker. Det er virkelig hyggeligt, og der er ingen problemer. Kommer vi højere op, så kommer problemerne, tror jeg. Yeah.